Skal jeg sige noget? Ja. Okay, opgaven lyder: konstruere løsningen til andengradsligningen x i anden er lig med 8. Og det er det, Astrid vil forklare nu. Så ved vi, at Starter med en linje. 4 gange 2, det er 8. 8. Så derfor laver vi en linje på 6 cm. Og deler den ind. Så der er 4 cm på den ene side og 2 cm på den anden side. Så skal vi lave en linje, der er parallel på punktet B. Nej, vinkelret. Og så tager vi og går lige langt væk fra B, og så har vi 2 cm derude, så går vi 2 cm væk fra den anden side. Og så skal passeren bare krydse midten. Et eller andet sted. Men i etteren skulle I finde en igennem midt på. Og så skal vi have lavet en halvcirkel. Og så finder vi midten. Hvorfor skal vi have lavet en halvcirkel? Det er fordi, det er punktet D, der skærer halvcirklen. Opgaven er at finde lodder i Det er midten af linjen. og så markere 2 punkter lige langt fra hinanden. Og så er I tilbage til tilfældet. Og så ved vi, at det her punkt heroppe, det er D. Og så har vi linjen X her. Og så ved vi, at kvadratrodet, altså X i anden, så ved vi, at X det er lige med 2,8. De er 2,8 af kvadratroden er 8. Ja. Så måler vi lige efter. Og wow, den var i hvert fald 2,8. Kan du ikke lige vise det? Nej, vi skriver bare 2,8. Så.